Hej, og velkommen til Improve Change. Måske er du afdelingsleder og har en ny måde, hvorpå dine medarbejdere skal arbejde i fremtiden. Eller også er du måske projektleder, har et nyt digitalt tool, dine kollegaer skal bruge i deres arbejde. Eller måske er du ejer af din virksomhed og står over for en kulturforandring. I hvert fald er det eksempler på projekter, jeg har været med i. Mit navn er Emil Pope, og jeg har arbejdet med forandringsledelse i 5 år. Og hvem ved, måske skal vi også samarbejde om dit projekt. Jeg har kun et krav til mine kunder, og det er, at din forandring skal være en forbedring. Det er også derfor, min virksomhed hedder Improve Change. Improve, fordi jeg gerne vil være med til at introducere forbedringer, og Improve Change, fordi jeg også gerne vil være med til at forbedre måden, hvorpå vi driver forandringer. En af de ting, vi ved om forandringsledelse, er, at den seneste forandring er den mest forudsigende faktor for, om vores folk vil være med til vores næste projekt. Du kan se meget mere på min hjemmeside og min YouTube-kanal omkring, hvordan jeg tænker om og arbejder med forandringer. Og ellers er du velkommen til at booke 45 minutter, så kan vi se, om der er et match. Det kan være, at jeg skal være makker på dit projekt. Velkommen til.